Som I nok ikke kan undgå at se, så sidder jeg med et gigantisk smil på læben, og det er faktisk, jeg kan ikke få det væk igen. Det er faktisk syet fast på mig, please hjælp mig, jeg har det virkelig, virkelig skidt. Please, alle ring 112 eller sådan noget, jeg kan ikke få det her smil væk. Nej, jokes aside, det er simpelthen bare fordi VM er lidt uredeemligt, og det er svært at fatte, for det er vinter. I mean, man kan sige så meget om VM, Qatar og så videre, og det er jeg selv ikke særlig stor fan af. Ikke tror det. Vi kan ikke gøre noget ved det. Alt vi gør er at nyde det for, hvad det er. Og det er vi nødt til. Og når man skal nyde VM, så skal man da også spille managerspil ved siden af. Så selvfølgelig skal vi gøre det. Så jeg skal traditionen tro stille mit managerhold her på kanalen. Og det skal vi gøre ind på holdet.dk. Og i den anden skal jeg også sige, at det her selvfølgelig er betalt og sponsoreret. Den her video er betalt og sponsoreret af holdet.dk. Bare så der ikke er nogen tvivl. Der er selvfølgelig link til det nede i beskrivelsen, hvor I kan gå ind og sætte jeres eget hold. Og vi kommer til at lave en fælles liga, JK og jeg, som vi har gjort altid, hvor I kan deltage. Også se, hvem der er den bedste blandt alle vores subscribers. Og jeg glemte muligvis også lige at sige, at der faktisk er en valgfri VM-fodboldtrøje og en VM-bold med i præmiepuljen i ligaen her. Så ja, det er jo bare endnu en god grund til at deltage. Yay, woo, let's go, come on! Vi er inde på det her, som sagt. Link til det nede i beskrivelsen. Vi spiller med, og det er gratis at spille med. Der er selvfølgelig det her med guld plus og så videre, som jeg selvfølgelig vil komme ind på senere. Men lad os starte ud med at få sat et hold og formationen. Jeg plejer til at købe den her 3-4-3 formation, og det der er en rimelig god grund til. Jeg føler faktisk, at den plejer at køre sådan rimelig fint. Og det der er svært ved det, er også, man skal sådan set huske på, jamen, hvordan ser grupperne ud? Og jeg tror måske, det er en god idé faktisk at gå ud fra det. Jeg har grupperne fundet frem ved siden af mig på skærmen her, ikke fordi jeg sad og tænkte mig at læse dem højt eller noget. I kan jo selv finde dem online, hvis det er, og I er måske også rimelig meget klar på, hvordan grupperne kommer til at se ud. Jeg synes, det kunne være sjovt det her med at prøve at få nogle danske spillere ind, så det kommer jeg helt sikkert til. Igen skal man også kigge på, hvem har nogle nemme puljer. Selvfølgelig kan man sige, at Holland har Qatar. Generelt alle de tre hold i den gruppe har Qatar, som jeg ikke kommer til at forvente meget af. Dem kunne man tage nogen fra. England er et godt shout, som egentlig også har en relativt nem gruppe, men så alligevel det er England. Altså for fanden, der er en svær gruppe med Tyskland og Japan, eller undskyld, jo også det, Tyskland eller Japan også med i den, men Spanien var det hold, jeg mente. Måske man skal holde sig fra dem også. Jeg ved det faktisk ikke helt, jeg er virkelig meget i tvivl. Frankrig er også et godt shout. For eksempel en Kunku gik jo ud med en skade i 3-træning her den anden dag, hvilket er fucking tragisk. Så det er selvfølgelig, det er fandme trist. Desværre, men ja, så ham kan man ikke vælge. Men jeg tænker faktisk, altså Lionel Messi, det er nok ikke tilfældigt, at han har valgt så meget. Jeg tror, han kommer til at være insane, også fordi hans pulje faktisk er rimelig nem. De har Saudi-Arabien, de har Polen og Mexico. Det er tre hold, jeg ikke forventer super meget af, så jeg tror faktisk, Messi er min første mand på holdet. Han er en dyr herre, men så må vi også bare bygge rundt om det efterfølgende. Anyways, lad os komme videre. Der er en Vinicius Junior fra Brasilien, ja. 24% af valgt ham. Ikke overraskende. Jeg tror lige, jeg sætter mit kamera heroppe, så I kan se lidt bedre, hvad jeg snakker om. Jeg håber ikke, at det kommer alt for meget vejen ved, at jeg lige gør sådan her faktisk. There we go. Nu sidder jeg bare lige og kigger på nogle keeps, og det, altså Kasper Schmeichel var en af mine første tanker at gå med. Også fordi jeg tror, at Danmark kommer til alle sjovere og klarer sig godt, kom langt. Édouard Mendy også et godt bud, specielt fordi de er i pulje med Qatar, de forsvarende African Cup of Nations mestre. Jeg tror faktisk, det er lige før jeg vælger at gå med Édouard Mendy. Kasper Schmeichel er også et godt shout. Jeg ligger mellem de to faktisk, men Édouard Mendy er nok ikke tilfældigt, at han har valgt så mange. Nu skal vi kigge på noget forsvar her. Joachim Mæhle, selvfølgelig klart. Han spillede et fantastisk EM. Kan han gøre det lige så godt til VM? Lad os nu se. Lisandro Martínez er overraskende billig faktisk. Også fordi hvis man sorterer efter værdien, så kan I se på første side, der har man alle dem her. Det er ikke engang fordi jeg forventer det store af så mange af den her. Altså jeg vil næsten hellere ned til nogle af dem vi så før, som var lidt billigere. Altså på de her 3,5 mil, også bare alle dem her på 4 mil. Jeg føler man kan finde mange gode der er billigere. Diogo Dalot for eksempel, tror jeg kommer til at få en rigtig god rolle for Portugal. Kunne faktisk være et godt shout, selvom de har en lidt kringlet gruppe i Portugal, og jeg tror egentlig heller ikke, de kommer til at spille super godt Portugal. Men ja, lad os nu se. Igen, det her med at sortere efter popularitet, tror jeg er en rimelig god taktik i hvert fald. Bare ikke nødvendigt, fordi du skal tage det samme som alle andre, men så har du en idé om, hvordan folk tænker, det kan man blive lidt klogere på i hvert fald. Men Lisandro Martínez er også et godt bud, hvis jeg skal være helt ærlig. Kunne det ikke være sjovt at tage Joachim Mæhle? Bare for en god ordens skyld. Lad os flække ham ind på holdet til at starte med, og skulle man så netop gå med nogen fra Argentina måske igen, fordi jeg tænker, det kan man til at forklare det godt. En relativt nem pulje. Jeg tænker faktisk, Tagliafico kunne være et godt bud. Men er der ellers nogen sådan lige umiddelbart oplagt? Det er Rüdiger fra Tyskland, men igen, jeg tror, jeg vil holde mig væk fra Tyskland faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, på det her VM på manager. Jeg har faktisk ikke den helt store fidus til dem. Jeg ved godt, de har selvfølgelig fået Hansi Flick ind. Så det er ikke helt Joachim Löw-tider længere, men stadigvæk. Jeg er ikke totalt solgt på det. Det kan være, at jeg kommer til at æde mine ord om et par måneder, eller om en måneds tid. Det får vi selvfølgelig at se. Man kunne også kigge på noget midtbane i stedet for, og her er der fx en Jobbe. Jeg tror ikke, jeg kommer til at tage Eriksen. Jeg tror faktisk ikke... Ej, du skal prøve at sige, jo, han kommer til at få et godt VM, men i forhold til, at han koster 5,5, så har jeg ikke lyst til at give så meget for ham, i hvert fald, som I kan se. Han er en af de dyreste spillere faktisk overhovedet. Ham vil jeg nok holde mig væk fra, lige på det punkt i hvert fald, alene på grund af prisen, og så hellere faktisk gå for eksempel efter en som Jobbe, som I kan se her også, fordi han bliver faktisk klassificeret som midtbane, selvom man måske kunne komme til at spille kant lidt længere frem på banen. Who knows? Man kunne måske også prøve at tage et kig på nogle spillere fra England, fordi altså igen, det er Iran, det er USA, det er Wales på papiret. En gruppe, man skal smadre, hvis man er England. Og der er der er faktisk Bellingham. Der er faktisk Jude Bellingham. Det kan Rice også relativt billig. Hvad med... jeg kom faktisk til at tænke Musiala. Man kommer han til... Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor centrale roller kommer til at få for Tyskland. Belgien måske. Belgien må have nogle spillere. Men Jude Bellingham holder jeg lige lidt øje med endnu. Der er selvfølgelig Kevin De Bruyne, men han er bare dyr. Det er mange penge at give for en. Så er der Eden Hazard, som kun koster 4,5, men for helvede kommer han ikke, altså, burde han ikke starte? Eller måske, ved du hvad, måske faktisk Trossard kommer til. Hvem fanden kommer til at starte på den venstre kant? Kommer der til at være Hazard eller Trossard? Jeg tror faktisk, jeg går med Trossard. Det er lidt et sats, fordi igen, det her med Hazard, man ved bare på landsholdet, han har altid performet. Han har altid performet på landsholdet, Hazard. Åh, goddammit, men igen, han har jo ikke spillet nogen fucking kamp for Belgien, så skulle man måske ikke satse på, at det bliver Trossard. Eller begge to. Who the fuck knows? Jeg aner sgu ikke lige, hvad de har tænkt sig at gøre. Jeg tror, ved du hvad, det gør jeg. Jeg tror altså, jeg vælger at starte med Trossard her. Så har vi jo næsten halvdelen af holdet på plads, faktisk. Og vi har også, altså angriber igen, det er måske der, vi skal op og kigge igen. Vi skal op og kigge på noget angreb igen, lad os gøre det. Faktisk, ja, nu vil jeg ind på Belgien. Dries Mertens, 3 mil. Man kommer han til at spille? Det bliver vel Lukaku, der kommer til at starte, hvis han er klar. Jeg ved ikke engang, hvordan det ser ud med hans skade, faktisk. Det har jeg ikke lige fulgt med. Hvad med Danmark? Skov Olsen. Skulle man? En Skov Olsen? Ja, han kommer til at starte. Han skal starte. Andy skal starte, right? Men så ham kunne vi også lige hurtigt have i mente. Hvem har de ellers? Argentina er angriber. Lautaro Martinez. Men han koster 7,5 mil. Nej, det kommer ikke til at ske. Frankrig. Prøv at høre, det er sygt, jeg faktisk ikke har en fransk spiller, de er forsvarende mestre, men på den anden side, jeg har virkelig ingen forventninger til Frankrig overhovedet. Du har det her med, at nu Nkunku desværre er gået ud med skade, hvilket er igen ganske forfærdeligt. Og jeg har åbenbart læst noget med, jeg har ikke rigtig sat mig ind i det, så sorry, hvis jeg ikke lige helt er med på den, men Benzema har åbenbart, gået ud af træningen efter sådan få minutter her den anden dag. Jeg ved ikke, hvad lige detaljerne er med det. Det kan være, der kommer mere ud, når den her video kommer op. Der går selvfølgelig lige et par dage. Men stadigvæk, Ousmane Dembélé. Faktisk godt, jeg har også på grund af hans pris. Og han kunne godt starte, kunne han ikke? Dembélé kunne godt starte. Han har haft en god sæson for Barca so far. Og Frankrig, altså. Det er Danmark, det er Tunesien, det er Australien. Altså Danmark selvfølgelig, jeg håber selvfølgelig, vi smadrer dem. Men det er Australien og Tunesien. Det er to virkelig fucking svage hold. Hvis man ikke slår dem som Frankrig... Ja, prøv at høre. Så fortjener man sgu ikke at komme videre. Anyways. Så jeg tror faktisk, at jeg tager Ousmane Dembélé. Så fik vi en fransk spiller ind. Det var måske egentlig rimelig smart. Og man kunne også fortsætte her Camavinga. Forsvarsspillere. En Jules Koundé. En Pavard, der lige laver et klassisk vanvittigt mål igen. Who knows? Hvad med? Kig på England. Angreb. Bukayo Saka. Oh my god, ja. Yeah. Han er billig. Han er sygt billig, Bukayo Saka. Og han kunne godt få spilletid. Det kunne han altså godt. Du kigger på deres angrebsmuligheder. Også bare du ser forskellen i pris. Der er noget, jeg kommer til at nærme mig Sterling for eksempel. Det kommer ikke til at ske. Altså ja. Han har ikke været særlig god frem den sæson indtil videre. Bukayo Saka har spillet godt for Arsenal indtil videre. Den her sæson kunne godt få en central rolle. Jeg kommer lige til at tænke, om der er en nation, jeg slet ikke har kigget på faktisk. Og det er Brasilien. Du kigger på deres gruppe, det er Serbien, det er Schweiz, det er Kamerun. Det er tre giftige hold, det er absolut. Hvilke med lige man var om? Mitrovic. Hallo? Kunne være fræk, han har spillet vanvittigt godt den sæson indtil videre. Men ved du hvad, jeg synes faktisk, det vil jeg ikke have nogen brasilianske spillere inde endnu. Det er måske altså en af de største favoritter. Der er en Antony. Kommer han til at spille med sin skade? Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Casemiro, Guimarães, Paqueta. Fuck, de har nogle gode spillere på den midtbane der. Det er faktisk ulækkert godt. Vinicius Junior, han koster altså kun 6,5 mil, og der er rigtig mange, der har taget ham, og det tror jeg også er af god grund faktisk. Jeg tror, jeg tager ham. Så har vi 16 mil tilbage til 4 spillere. Vi kan lige kigge lidt på det nu, hvad vi gør selvfølgelig, men jeg tror godt, vi kan få det her til at hænge sammen. Igen, der er nogen, der lige må hooke mig op med Antonys skade her, men han kunne jo godt komme til at spille for dem. Kunne han ikke? Nu kigger jeg bare lige igen på popularitet, altså Lisandro Martínez, Nathan Aké. Også gode bud på spillere. Igen, du kigger på Holland. En nem gruppe. Skulle man ikke måske have gået lidt mere efter nogle hollandske spillere? Hvad har de ellers? De har Frenkie de Jong. Ja. Ja, kunne man ikke gøre det? Ved du hvad, det tror jeg faktisk, jeg gør. Nathan Aké i hvert fald smider ind på den centerback der. Han skal nok komme til at starte for dem. Jeg har svært ved at forestille mig andet i hvert fald, at han kommer til at spille for dem. Kigger også på Kroatien. Kovacic, Modric. Kunne også godt ske. For at være helt ærlig, jeg tror simpelthen nøglen det er Argentina. Det skal det være. Vi kører Lisandro Martinez der, så har vi 9,5 mil til 2 spillere. Og igen, kig på favoritterne. Vi har både nogen fra Frankrig, vi har Brasilien, vi har Argentina. Vi har selvfølgelig danske spillere også. På midtbanen her, McAllister. God sæson for Brighton so far. Kunne være et shout. Frankrig, hvem har de ellers? De har bare Camavinga. Jamen altså, er det virkelig det, man gør? Lad os nu sige, at vi tager Camavinga, så har vi 6 mil til den sidste. Så har vi legit 6 mil. Det er rigtig mange penge. Lucas Paqueta, du kan få Gündogan. Ikke lige sådan det sygeste faktisk. Du kan få Christian Eriksen, hvis man nu havde lyst selvfølgelig. Kunne faktisk være sjovt, Christian Eriksen. Nu sagde jeg før, at jeg ikke ville tage ham på grund af pengene. Men hvis man har 5,5 mil til over, så kan vi endda få en midtbanespiller til 4 mil på den sidste plads måske. Lad os lige kigge, hvad har folk valgt? Popularitet? Musiala, han er faktisk den mest valgte midtbanespiller. Virkelig. Antony. Jeg ved ikke, hvordan han skadede sig ud. Kunne man gøre det sådan her måske? Édouard Mendy, Joachim Mæhle, Nathan Aké, Lisandro Martínez, Trossard, Antony, Lindstrøm, Jove, god gamle, Christian Eriksen, Vinicius Junior, Dembélé og Messi op foran. Altså ærligt. Kunne man ikke godt gøre det sådan? Jeg lige gør mit cam lidt større igen, fordi jeg tænker faktisk, at vi holder den her. Det bliver simpelthen mit hold det her igen. Ikke lige tage det for en god ordens skyld. Jeg ved ikke helt præcis hvordan med skader og så videre. Det må jeg lige holde øje med. Man kan altid skifte ud selvfølgelig, men ved du hvad, når jeg kigger på det sådan her, jeg er egentlig godt tilfreds. Og vi har det her, som I kan se, når man har lavet sit hold, så kan man vælge et holdnavn. Jeg er gået med Mæhles Mastodonter. Ja tak, man skal vælge en kaptajn. Kaptajnen tjener selvfølgelig dobbelt point til holdet, og obviously, så skal det være Lionel Messi. Og så kommer vi så til det helt store her, fordi som sagt, det er gratis at spille med. Det er det. Der er link til i beskrivelsen, I kan gå ind og spille med. Ganske, ganske gratis. Men I kan også, som I kan se her, købe et guld plus hold, hvor man får nogle fordele. Du kan vinde præmier, du får ubegrænsede udskiftninger. Hvis du vælger den gratis, så kan du ikke vinde nogen præmier. Du har kun 3 udskiftninger. Du kan stadig være med i Miniliga, det vil sige, at I kan stadig være med i vores relevant podcast Miniliga. Men her, der er der bare lidt mere. Du kan se nogle skadede karantæneramte spillere på dit hold, og du kan vinde legit et fucking mini-cruise. De 3.500 bedste managers i runde 1 vinder et mini-cruise for 4 personer til Oslo. Fra enten København eller Frederikshavn. Og jeg kommer selvfølgelig til at bruge det her guld plus hold her. Jeg skal ikke opfordre jer til at gøre noget som helst, I skal gøre, hvad I har lyst til. Men hvis I har lyst til at spille med om præmier, så skal I købe et guld plus hold. Og selvfølgelig hvis I har de andre fordele her. Hermed er Miniligaen også oprettet. Det skal også siges, man skal også have guld plus for at kunne oprette Miniliga. Det er også et plus selvfølgelig på den front. Og det er meget vigtigt for mig lige at nævne det her, at man skal være 18 plus for at være med her, for at deltage, for at spille med. Og det er bare sådan det er. Det er reglerne, der er lavet. Jeg har ikke besluttet det. Det er ikke engang holdet, der har besluttet det. It is what it is. Der er desværre ikke så meget at gøre ved det. Det må vi bare respektere. Og bare for en god ordens skyld, igen, vi har holdet her, og der kan man se det. En ting, der står en skade, og det kan jeg se, fordi jeg har guld plus igen. Så det kan være, at jeg skulle skifte ham ud. Vi ser lige på det i hvert fald. Jeg tjekker lige op på det og for at være 100% sikker. Men ja, for en god ordens skyld, holdet har I her. Jeg er selv faktisk rimelig godt tilfreds. Så ja, mine damer og herrer, som sagt, der er link til holdet.dk nede i beskrivelsen. Der er link til Miniligaen også, så I kan join den. Og for jer, der gerne vil have guld plus hold gratis, i løbet af videoen her, hvis I måske allerede har lagt mærke til det, der har jeg lagt forskellige koder ind på forskellige tidspunkter i videoen. Hvis I har været hurtigt nok til at se den kode opsnappen, så er det koder til gratis Guld Plus hold. De er bare lagt tilfældigt ind. Så ja, det er først til mølle, det vil sige, hvis I går tilbage nu og kigger dem igennem, der er god chance for, at de allerede er blevet snuppet. Men hvis I har lyst til det, så kan I lige prøve at sidde og kigge dem igennem og prøve de forskellige koder igennem. Det kan være, at den kan bruges endnu, og så får I gratis Guld Plus hold. Men ja, mine damer og herrer, det var faktisk det for den her video her. VM lige om hjørnet. Fucking glæder mig, det bliver så fedt. Tak til holdet.dk selvfølgelig for at sponsorere videoen her, og er noget, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smid et like på den, subscribe til I som mere, og vi ses!